Det er her i Indien, hvor jeg bor. Det er så køkkenalrummet i vores lejlighed. Her er stranden, hvor jeg bader hver eneste dag. Her sidder jeg på den fedeste restaurant og får den fedeste Pepsi. Jeg er hernede sammen med mor og min lillebror, og Michael har også været hernede. Her er vores 3 hjælpere. Malene, Katrine og Elmer. Det er så her, hvor jeg får mælk hver eneste dag. Her står jeg ved en af de 1000 workshops, der er i Sydindien. Det er sådan børnene de ser ud hernede i Sydindien, når de går i skole. Det er så en af de mange sælgere, man kan møde på en uge. En dag, hvor vi på væk på os to med Elmer. Vi kørte med taxien, og chefen betalte. Det var sådan her båd, vi skulle sejle med, altså den til højre. Så har vi skulle komme i båden. Vi sidder og drikker saft fra en kokosnød. Det her er en flot udsigt fra vores båd. Her ser vi nogle ringe, der er ved at fiske med et lag. Vi holdt pause på en strand og tog nogle skøre billeder. Og det her er sådan et af dem, hvor jeg hopper. Og så kom Elmer overfald mig. Malene og Katrine ville også tage nogle sjove billeder, men Malene kunne ikke få den nederste del af kroppen til at lidt. Her sidder vi på en husbåd, det er en restaurant, der ligger midt på vandet. Og jeg fik kylling, og det var rimelig stærkt, så jeg var næsten lige ved at få ild i ørerne. På højen faldt vi i snak med nogle indre. Turen er nu slut, men det har været fedt at være sammen med lækre lærere.